Hej, nu skal du bare høre om det mest fantastiske sted. Et sted med fantastisk natur, kunst og kultur. Engageret lokalbefolkning. Masser af fællesskaber. Med højt til himlen. Plads til gode og kreative tanker. Skole og daginstitutioner lige i nærheden. Spændende fritidsliv og aktiviteter. Og gode og billige boliger. Til sidst, der er ikke langt til nær og fjern med bussen. Tjek ind på Hannes. Hej med dig. Nu vil jeg vise dig alle de fantastiske ting, vi har her på Hannes. Velkommen til. Vejlerne er betegnelsen for områdets store naturreservat. Det blev påbegyndt som et udtørringsprojekt i 1800-tallet, men det mislykkedes, og i stedet har det udviklet sig til Nordeuropas største fuglereservat. Ud mod Vesterhavet ligger den 40 meter høje stejle Bulbjerg Klint. Under den tyske besættelse opførte tyskerne et fæstningsværk med bunkers og kanonstillinger ved Bulbjerg, som man i dag stadig kan se rester af. Lad os gå videre og se på skole- og daginstitutioner. Den kommunale skole er Hannesskolen. I Frøstrup ligger indskoling- og mellemtrinsafdelingen, og i Vesløs ligger overbygningen for 7., 8. og 9. klasserne. I Frøstrup er der ligeledes børnehave og vuggestue, samt et bredt udbud af dagplejere i hele området. I Øsløs finder man Vejlernes Naturfriskole og børnehave. På Hannes arbejder utrolig mange frivillige sammen om at skabe et rigt forenings- og erhvervsliv. Det har resulteret i små og store projekter, der tilsammen bidrager til et særdeles positivt landsbyliv. Det betyder blandt andet, at Frøstrup har sit eget akuthjælperkorps, altså ildsjæle, der vil gøre en forskel for overlevelse i tilfælde af f.eks. hjertestop. Foreningen Hannik har ydet et massivt stykke arbejde og har renoveret den gamle kro, så den nu er byens samlingssted for aktiviteter. På Hannes finder du rigtig mange forskellige foreninger, med plads til at fordybe dig i lige netop det, der interesserer dig. I Arup Sogn ligger den gamle fiskeby Amtoft med lystbådehavn og anløbsbro. Lystbådehavnen er velbesøgt, og der bliver hvert år afholdt Amtoft Cup, et stævne for både. Byen Øsløs er beliggende tæt på Vejlerne, og i Øsløs blev forfatteren Johannes Skjoldborg født. Du kan her besøge hans fødehjem, som i dag er et museum. I byen Vesløs mødes rigtig mange til håndbold, badminton og andre aktiviteter i byens hal. Derudover findes der i byen en hyggelig landsbykro, Vesløs Kro. Kroen har derudover også et galleri, hvor der løbende er udstillinger. I Tømmerby Sogn ligger byen Frøstrup. Frøstrup har udviklet sig til en aktiv centerby med industri og gode handelsmuligheder. I byen er der tandlæge og butikker, ridecenter, sparekasse, grillhytte og en kro, der er ejet af byens beboere. Lad os tage videre til fiskerlejet Lilstrand, der blev grundlagt i 1883. Her bliver der fortsat drevet kystfiskeri for stranden med få både. Ved stranden ligger der flere bunkers fra 2. verdenskrig. Og derudover er der flere gallerier og adskillige sommerhuse, også til udlejning. Kultur har vi også masser af. I Frøstrup ligger Frøstrup Minilandsby, hvor man kan se mange af byens huse gengivet i miniformat. I Langvad ligger Kirsten Kjærs Museum, der er indrettet i et tidligere husmandssted. Den rummer en permanent udstilling med flere end 200 billeder af malerinden Kirsten Kjær. Er du til det lidt ældre historie, kan du besøge Vikingegravpladsen, som er et oldtidsminde i Tømmerby. Derudover findes der et utal af gallerier og kunstnere, som har bosat sig netop på Hannes. I lidt mere frie omgivelser ude i skoven i Langvad finder du Thylejren. Thylejren er et socialt eksperiment i sit 45. år. Thylejren afholder hvert år en større festival, der er rigtig velbesøgt. Hvis du ønsker at besøge et sted, der sætter bæredygtighed øverst på dagsordenen, så skal du tage til Hannes. Energipunkt Frøstrup er et demonstrationshus for energiløsninger. Huset danner ramme om arrangementer, der sætter fokus på vedvarende energi og bæredygtighed, og kan lejes af alle, der ønsker at afholde arrangementer med energi som tema. I samarbejde med Thisted Kommune
og den grønne tråd kan man booke guidede ture rundt på Energipunkt Frøstrup. Mellem Frøstrup og Østerild ligger vindmølletestcenteret for verdens største vindmøller. Her kan ligeledes bookes ture igennem den grønne tråd. Det var en rundtur i det skønne Hannes, så uanset om du er børnefamilie, der søger det gode liv med højt til himlen, om du er lægen, der mangler et dejligt lokalsamfund at praktisere i, eller ønsker du blot at besøge et skønt område på din ferie, ja, så tjek ind på Hannes.